Kast ned over. Ej, god flaske, Randi. Prøv igen. Ej, jeg kunne. Prøv igen. Prøv igen. Nej! Mere derovre af. Hvad er du regnet med, bare Jone? Morten, du gør det. Okay. Her, få den bare kasten. Kom her. Jeg kan ikke finde flasken. Kan du ikke finde flasken? Jeg nikker ind under. Vi kan bruge den her. Et med dig, Morten. Borgerlig, jeg tager den. Where's Hvor er den der the langt boat? stak? Slå den ejervisen til. Det er til. Er det? Ja. Så går det ned under. Ej! I'm a dog. Hvor ser det dumt ud. Her igen, Jonas. Nu her igen. Så. Kom i kassen.